Den her video vil jeg kalde shake and bake, for det er bare for at vise, hvor nemt det faktisk kan lade sig gøre. Der er 400 gram halmpillesmuld i disse poser her, og der er 400 gram isistrø i de andre poser her. 400 gram. Så har jeg 100 gram persille. Jeg vil lige hælde ned i posen her. Så ryster vi den lige en gang, og så tilsætter vi 7 dl vand. Det giver så nogenlunde en fugtighedsprocent eller en vandprocent på 60%. Cirka. Lige der omkring. Det gør ikke så meget. Det gør ikke så meget. Så, ledes. Således der. Og så kommer svampe ud af den om 4 uger, tænker vi. Og det her, det er jo en professionel dyrkningspose med sådan et mikrofilter, som er deroppe monteret på posen i forvejen. Her er jo så også 400 gram isistrø. Ryste. Og igen 7 dl vand. Så. Således. Så har vi et nyt hold. Det er i sådan en frysepose. Og den tænker jeg også, nu bruger vi også 100 gram persille til dem, at vi putter over i vores bokser her. Men nu skal de lige have lov til at svulme op først. Så, vi tager igen halmsmuld, persille, blander de tørre ting først. Det er ligesom at bage boller det her. Og 7 dl vand. Så. Så binder vi bare lige en knude på den. Og sætter den venden der. Og vores finsnittede halm isistrø. Og jeg vælger at bruge simpelthen den samme, østershat type til dem alle sammen. En ganske almindelig gråbrun variant. Således. Og igen. Perfekto. Så skal den også lige stå der og trække, så halmen den får lov til at suge alt det vand, som det kan. Og så havde vi den sidste. Det vil vi simpelthen bare lade blive posen, ikke også? Således. Og den sidste her. Inden jeg startede, så havde jeg jo, udover at jeg til handsker på, så har jeg jo haft spritet tingene godt og grundigt af. Det er ikke altid det er nok, men ja. Nu er det ganske almindeligt østersat, vi leger med, så plejer det at være tilstrækkeligt.
Således. Slut med det der vandflaskeri der. Vi kan lige tage det første, vi lavede, men vi kan jo se, at halmpillerne er ved at have suget vandet der. Der er stadigvæk nogen, der er hårdere indimellem. Og det kan godt gå en times tid, inden det sidste de er opløst. Men vi skal faktisk ikke mere med den der. Den skal bare placeres et sted ved stuetemperatur, uden direkte sollys. Og vores halme her er fugten også ved at have fordelt sig. Det er fint, at det får lov til at stå og trække 20 minutter eller en hel time. Det gør ikke så meget. Så var det dem, vi vil putte i bokse. Og jeg har jo igen taget nogle kondibokser her, eller candy, om I vil. Der er i hvert fald nogle af dem, der har været slik i. Og sprit af. Lige lade dem stå og trække i 5 minutter. Lad spritten virke. 1, 2, 3, 4, 5. Og tør af. Og så skal vi have, der er boret nogle huller her i, de er 2 cm. Der er 2 huller i. Sætter jeg noget mikroboretape på. Så skal vi have pakket vores halm ned i boksen her. Det kunne godt lige have stået og trukket lidt mere, kan jeg se. Men jeg må lige blande det våde og det tørre her i boksen, så tænker jeg, at fugten den fordeler sig. Så er den sådan set klar. Placeres stuetemperatur, ikke direkte sollys. Yes, så var der halmpillesmulden her. Og vi har en boks her, den har jeg rengjort, så den åbner vi bare. Og så kan vi hælde vores substrat, vores medie hernede i. Det kunne lige være der. Whoopsie. Og så var der den her, direkte i posen. Jeg får lige blandet det våde og det tørre lidt mere. Så. Og det beholder vi simpelthen bare inde i fryseposen her. Klemmer det sammen. Binder en knude. Lige flække den der, så I kan se. Sådan. Jeg kan lige skære den der flappelap der i. Og så taper jeg den simpelthen en gang her. Så vi lige får en god pakke. Nu ser I lidt, der kan jo ikke ånde derinde i, så vi er simpelthen nødt til at lave et lille filter. Og jeg laver simpelthen bare et snit her. Således. Og så tager vi mikroportapen og sætter på. Således. Og vi ser lidt, det gør fint ånd igennem det der tape der. Således. Og det samme gør vi ved halmpillen her.
I kan jo bare derhjemme lave portionerne større, hvis det er det, I har behov for. Det er jo bare at gange op i mængde. Det her det er i hvert fald nogenlunde det mindste, at man skal gå ned i hvad hedder sådan noget, i roblok i mængde, for at man får en seriøs, eller bare noget, der ligner en rimelig klasse svampe ud af det. Så jeg slår en snit her, og sætter min mikroportape på her. Så. Når det er dækket den der rille. Således. Shake and bake. Easy to go. Og så må det ikke, at der kommer lidt svamp ud af det om en måneds tid. Vi får se. Der er nu gået 16 dage, siden vi satte gang i vores, hvordan kan det være, i Shake and Bake. Og for en nemheds skyld, og som lignligheds skyld, så har vi jo brugt samme østersat variant hele vejen igennem. Det her, det var vores fryseposer, og det med halmpille, og det her, det var isistrøg, og det var isistrøg, og det var halmpille, og det her, det var vores professionelle groposer med de der filter på der. Ja. Og de har også alle sammen fin og god udvikling. Yes. De ryger nu en tur ned i kælderen, eller nogle af dem et par stykker ude under halvtaget, under brandskurt, og så ser vi, hvornår der kommer svampe. Dem her, de får altså lige et par dage mere, de to så vi kan både se, at der er lidt svampeudvikling herinde, og så folder vi dem sammen. Og hvad mener jeg med det? Jeg har lige en herovre, lige vil vise det. Jeg har en anden østersat her, og jeg kan se, at der er begyndt at komme frugtlegemer herinde under, så den er klar til at sætte svampe. Så det er simpelthen, vi kommer til at gøre ved dem. Det er at lave lige sådan her, så kan luften komme ud. Sådan der. Og så får den lige en tape her. Ups. Og det er for at mindske, at der kommer af luft ind under posen. Så giver den så bare til at sætte svampe derinde. Det kan være, at den lige skal have en snor rundtur her også. Sådan der. Så har vi vores svampeblok, og så vil vi sådan set gerne have den til at sætte svampe. Jeg kan se her, der er en god udvikling. Det kan være, at vi helt skal lave snittet. Og nu markerer jeg lige, hvor jeg vil lave mit snit. Sådan der. Så kan jeg huske, det er det, jeg skal spraye med vand. Sådan der. Og så kommer den ned af kælderen og står, så må det ikke, at der kommer lækker østershætte ude inden så længe. Nå, jeg får dem her fordelt, og så ser vi, hvad der sker. Vi ses. Det er nu den 18. i 9. Og det var den 18. i 8. Altså nok det er en måned siden, at vi satte i gang i vores Shake and Bake her. Og vi ser lige udviklingen. Det her over på snittet halm har stået udenfor. Vi ser, den her er lidt mørkere i farven. Og det var vores frysepose, der er svamp. Kundeboksen er der ikke noget at se endnu, men den har en rigtig fin udvikling. Og så var der også professionel gropose her. Der er nogle små primoter, små svampebørn på vej derunder, kan jeg se. Det her har stået ned i kælderen, og der er jo i øjeblikket den 15-16 grader, men der er også en konstant stabil luftfugtighed. Vores frysepose med halmpille er rigtig fin. Vores kondiboks også svampe på vej der op. Og vores professionelle pose med halmpille, også små bitte svampe på vej. Yes. Og vi kan se her, dem som har stået udendørs, jamen, de er lidt mørkere i det. Ja, det har også noget med iltningen at gøre. Fuld tilfredshed her, og vi får lige billeder af det sidste, når der kommer svampe på dem, og så håber jeg, at I har
set, hvor nemt det faktisk kan lade sig gøre. Tak fordi I så med. Fortsat god dag derude. Hej. Så fik vi de sidste med også. Finsnittet halm i frysepose og grøntboksen. Finsnittet halm, det er de to, der har stået udenfor og med brænderskruer. Og så var der de to professionelle groposer, som står nede i kælderen. Vi kan se, at den her den er meget mere lang i det, end den der er. Det er fordi, den står et sted, hvor der er dårlig iltning, og de andre her de er sådan helt tætte i klasserne. Yes. Slut for nu. Håber vi ses en anden gang. Tak fordi du tog med.